Men det, der så er tilbage for mig at sige, det er jo også, nu har vi sådan en høring i dag, fordi man kan jo egentlig håbe, at der var nogen, som vil lytte på os og sige, at gør et eller andet vildt her, ikke? Men altså, vi har jo den der Bermuda-trekant, så det er i øjeblikket, at det er egentlig meningen, at kommunerne, de skulle have noget, de skulle have sagt i forhold til den der reform. Men hvis man hører det nu, så siger de, at det der, det er jo noget, regionen bestemmer, hvor mange læger, der skal være, en eller anden, ikke? Og regionen, de siger, jamen, vi har ikke de penge. Og det lyver de så også. Fordi ham, I har som sundhedsdirektør her i Region Midt, han har faktisk før reformen gjort op, hvordan det så ud med psykiatrien. Og nu kommer det lidt interessant. Nu kommer jeg ned fra Region Syddanmark, og der var vi faktisk 275 millioner bagud. Hvorimod de i København var 500 millioner, altså en halv milliard forud, hvis man tog sådan noget landsgennemsnit og skulle udligne det. Det, jeg synes er interessant, det er, vi får aldrig en krone af de 275. Jeg ved ikke helt, hvordan det synes, at Region Midt, hvordan, om det er jo sådan et balancepunkt. Men københavner, de skal faktisk til at spare 400 millioner ned på psykiatrien. Ikke? Og samtidig så siger de, hvis man spørger nogen fra regeringen, ja, men vi vil også til at opprioritere, der skal være venteliste, garanti, og der skal også, og så videre. Men vi har jo allerede puttet i millioner ud i sin tid. Men ude i amterne, der har de altså brugt det anderledes. Men det, de jo gjorde, bare for at tage et eksempel på det med statistikken, det var, at de gjode så det nede i Region Syddanmark, tog de fire andre, hvor Vejle Amt nok er den, der har kørt allerringst, og hvor vi jo egentlig var forholdsvis godt med i Ribe Amt. Men, og vi var for eksempel det amt uden for hovedstaden, som behandlede flest patienter. Så samlede de med Vejle Amt, og så det eneste, de kiggede efter, det var udgifterne i Vejle Amt per 10.000 voksne indbyggere, og sammenlignet med det i Ribe Amt. Og så blev Ribe Amt skåret ned på samme måde. Alt med, hvad man havde indhold i behandling og alt sådan noget, de ramte dem en fjer. Altså de var slet ikke interesseret i at vide, altså, hvad fik folk ud af at være behandlet, ikke? Nej, fordi de kigger sådan på det, så siger de, den gennemsnitlige indlæggelsestid nede på Viding, som vi havde, den var 28 dage, og i Vejle Amt var den kun 21 dage. De kiggede ikke på, om der overhovedet var de samme diagnoser, om det samme aldersgruppe og kønsfordeling og alt muligt også. Nej. Og ved hvad så de rundt med? Det er jo fordi, de er meget mere effektive i Vejle Amt. Så gik det. Der hvor jeg så står i dag, jeg ved ikke rigtig. Af en eller anden grund, helt tilbage i 60'erne, begyndte at interessere mig for Tibet, så jeg altid læst om Dalai Lama og alt sådan noget. Og jeg må nok give ham ret et eller andet sted, at det er jo noget galt med, at man skal også passe på, at man ikke råber sandheden for højt. Fordi så skaber man afstand. Problemet er jo så bare, hvordan vi får den der dialog genoprettet. Og en af de ting, jeg synes, jeg har taget med i dag, som jeg gerne vil give videre til dem, at jeg som nu gerne vil sætte noget i gang, det er jo, at jeg mener, at man skal gå ind og kigge på noget, det hedder at få lavet en levevilkårsundersøgelse for unge mennesker med psykisk sygdom. Fordi det, som jeg jo står for med behandling og alt sådan noget, det er jo ikke den største del af det, at leve og være menneske og være psykisk syg. Det er en lille del, og det starter også med at sige der, hvor jeg synes, det er problemer. Det er så, jeg synes, mange af mine kolleger, de svigter den viden, de rent faktisk har. Det er som om, som jeg har skrevet en gang i lille dag, nede ved mig, der er så mange unge mennesker, de har en plakat på værelset, hvor det står, øl er sundt, og meget øl, det er meget sundt. Og det er den devise, der bliver, fordi vi har den viden som speciallæge i psykiatri, at medicin, det er en meget individuel sag. Man skal også helst stille en ordentlig diagnose først. Det bliver ikke gjort i dag. Men det er en meget individuel sag. Og alligevel, så kan man jo se, at folk, de kommer ud fra sygehusene. Og man kan jo se det på omfanget af de mennesker, der er, ikke? Fordi meget af den medicin, vi har i dag, det er ikke så giftigt som det, vi havde før. Man bliver sgu tyk og fed meget af det. Det gør man altså. Så den er helt galt med den del. Men hvis man kigger på det andet med levevilkår, det slog mig lidt, da jeg var til møde i København, nu havde vi jo fælles transport og snakket meget med flere. Det helt store problem i dag, det er, hvis man er ung og på kontanthjælp, ikke? At man kan ikke engang få lov til at flytte sammen med en kæreste, for det er man sgu ikke råd til. Ikke? Så der er jo et eller andet galt, ikke? Og så alligevel, så kan vi jo så se nu af, hvad kommer så sådan en som Claus Hjort Frederiksen? Nu mangler man arbejdskraft, så går han ud og siger, det der med førtidspension,
det skal vi have gjort noget ved, det skal kontrolleres ind imellem osv. osv. Ikke også, ikke? Jeg synes heller ikke, det er en god idé at komme på førtidspension, men et eller andet burde man jo gøre, så man ikke skal presses ud som ung, når man ikke kan. Ja, hvad vil du sige? Ja. Jeg har en utrolig vigtig artikel fra Metroxpress om en kvinde, der fortæller, hvordan at forældre bliver hægtet af, når ens ung pludselig står som sygesyg. Hvordan at man overhovedet ikke kan få så meget som en dialog. Ja. Man kan overhovedet ikke få at vide, hvornår man bliver, der bliver skiftet medicin. Og man får da at vide som mor, at du har selvfølgelig gjort fejl overfor dine barn. Du har ikke sat grænser nok, og du har ikke dit, og du har ikke dat. Og i virkeligheden så har måske den syge, det syge barn, adskillige søskende, som fungerer helt perfekt. Jo. Så det er jo fuldstændig vanvittigt, at sådan en mor, hun skriver her, jeg er ked af, at jeg ikke har nået at se de signaler, som man nu siger, jeg burde have set, dengang han voksede op. Jeg kunne ikke forstå, hvorfor han pludselig sad på værelset og skrev digte, at det skulle have noget at gøre med sygdom, og dit og dat. Og det er faktisk en meget alvorlig og uhyggelig tendens, som systemet begår imod forældre. De elsker at skyde på dem, men de elsker ikke at bruge dem til noget som helst. Og den psykisk syge har i virkeligheden meget hårdt brug for sine pårørende. Ja. Men det er jo så det, jeg har lige skrevet, så det der til det sidste, jeg ikke ved, hvad det er. Jeg har skrevet noget med mindstemiddelsprincippet, fordi det var jo så sådan, at da vi kom ud, så definerede vi det. Jeg tror, vi kaldte det den lavest mulige effektive eller et eller andet. Altså, det er i hvert fald et mindstemiddelsprincip, ikke? Problemet er så blevet, jeg har en anden kollega, der Axel Grosen, han gik også ind og skrev et eller andet i en avis nede på Fyn omkring nedlæggelse af nogle senge i Middelfart. Så blev han kaldt op til afdelingsledelsen og fik en påtale for at være illoyal. Axel, han gik så videre med den til ombudsmanden på eget initiativ, og alt det slæv, der skulle igennem der. Og så fik de jo næse tilbage selvfølgelig, men det er jo ikke meget sjovt med det der. Men det han skrev, som jeg synes er så godt, han sagde, de har forstået i dag mindstemiddelsprincippet på den måde, at man skal tilbringe mindst mulig tid med patienterne. Okay? Fordi, og jeg har nemlig tænkt på at foreslå, at hvis man er patient og pårørende, så skal man bede om at tale med den behandlingsansvarlige overlæge. Så vil man måske opdage mange gange, at han findes faktisk ikke. At han findes et eller andet sted, man sidder på kontoret og har aldrig set patienten. Ja. Jeg vil sige, at jeg lavede en underskriftindsamling, da jeg var indlagt den ene gang, for vi lavede fire mand på gangen. Ja. Og kom så op til en eller anden ansvarlig. Der tilbragte jeg fire dage ekstra på afdelingen, fordi jeg blev bare hugget ned totalt. Ja. Men det er jo der, hvor jeg siger, altså, at jeg må beklage, at det er sådan, men det er sådan nogle magtrelationer derinde, ikke? Og vi har lige haft Vestkysten ude, hvor den ene journalist har været indlagt en uge, altså sådan for at kunne beskrive på sådan en afdeling, ikke? Og jeg synes næsten, at jeg skriver for pænt om det, ikke? Fordi jeg kender nogle historier, der er meget anderledes. Jeg havde en, som jeg har kendt i mange år, så fortæller hun, hun er indlagt, fordi kommunen har ikke kunne finde noget, som kan klare sig derude, så hun bliver regelmæssigt indlagt, ikke? Og så kommer de med alt deres medicin, og så peger de på det. Kig på mig, læs min læber. Der er din medicin. Den tager du nu, mens jeg ser på det. Og hvis ikke du vil samarbejde, så kan du lade det udskrive. Indlagt tvang. Det er simpelthen så uhyggeligt, ikke? Så det er virkelig omsorgsvigtigt. Hvad siger du? Jamen, det er næsten. Er du spændt? I er bag ved dig. Jeg var så uheldig for 2 år siden, så jeg fik et komplet sammenbrud og blev lettere psykotisk og indlagt på vejle for en stue, for behandling. For en rigtig medicin bliver sat op i dosis, så efter 3 dage, så er den så enig om, nu kan jeg komme hjem, nu kan jeg godt klare sig. Ja, det er flot. Det kan jeg så også, at jeg kommer så hjem. Og så er de så også enige om, nu må jeg jo have noget behandling, for nu er jeg klar med at se det 10 år siden, jeg blev udskrevet til gaden fra et behandlingshjem, jeg boede på, fra jeg var 12 til jeg var 19. Ja. Og så kommer jeg så til en forsamtale på en halv time, og så kommer jeg så til en samtale, der var højst 5 minutter, ja. Hvor de så siger, at nu har jeg vendt mine tilfælde i 3 timer, så de kan ikke tilbyde mig mere behandling. Okay. Og så kan okay, jeg så ikke det, for jeg er alle sammen enige om, at nu skulle jeg have behandling og komme videre. Ja. Jamen, du har fået så meget behandling, at du går ud, så der er mere behandling, du kan hjælpe. Jo, altså, jeg vil bare sige, at jeg har brugt den før, jeg egentlig har arvet den fra Erling Jacobsen, som var overlæge herude, ikke? At når man har været sådan med i rigtig mange år, ikke? Jamen, så begynder man jo at opdage, at der er faktisk utrolig meget, vi ikke ved. Okay? Men der er desværre mange af de der tværfaglige medarbejdere, som jeg ser det, de har ikke tvivlens nådegave. De er meget sikre på, at de ved alt, hvad der er bedst for folk. Tak for